Hej alle sammen, velkommen til den her video. I dag, da jeg lige kom hjem, men jeg var til nede ved min, som vi skulle op ved min træning. Jeg spiller håndbold, så jeg var lige til noget afslutning. Og jeg er lige kommet hjem, og jeg skal ud op min værelse. Jeg kommer til gameaften i morgen. Der kommer jeg måske til at lægge en video ud. Så er det bare i gang med at rydde op her på værelset. Så jeg kommer til at lægge en video ud. Måske et par gange i morgen faktisk. Så jeg ser på, hvor mange gange jeg lægger ud. Så husk op den her. Tryk den her. Som op. Og så please bare følg mig. Altså dem der er på TikTok og dem der. Så det håber jeg. Så ses.